stik. Nej, hold nu. Dunse, du skal huske at sige tak til kameraet bagefter. Det skal du ikke sige til. Jeppe, Tak. Jeppe, er der ikke kommet billede af? Gren, du løber over røven. Nej. Begge to, tre. Kom, Begge 2, 3. Så er det her venstre. Nej, så er det, okay, så er det venstre, det er 5. Nej, venstre 3. Og venstre 3. Venstre der. Hvor er det med, mand? På venstre og højre. Jeg er ikke kommet, kom på højre. Jeg har sprøjt op nu. Ja, kom nu. Hvad skal I nu? Og så er det 5 på højre, ja. Jeg vil give 5 dage, ja. Hug dig ned, Dunse. Godt, du kan jo bare give ham. Du kan jo bare give ham 5. Sweet ass. Det er så fedt. Kan du godt lide det? Nej, det er ikke til det. Undskyld. Nej, du må ikke til det. Ej, for fanden, mand. Ikke spændende. Ej, du må ikke til det. Du må ikke tage til det. Du må gå helt ind. Det skal der satme give mig en ordentlig en. Det er du, det der. Det var mig, jeg kan smide det lort. Fedt, Dunse.